Følger I med i valget? Ja, ved I, hvad I skal stemme på og sådan noget? Ja, jeg ved det fandme heller ikke. Jeg synes, den er svær den her gang. Det er også, jeg har det lidt som, jeg er også FCK-fan. Ja. Men jeg har det lidt som, når jeg ser FCK stille op i Champions League. Og jeg kigger på startopstillingen og tænker, vi må da have noget bedre. Det kan da ikke være det bedste bud. Har vi ikke noget ude på bænken, eller hvad? Sidder Rasmus Paludan derude. Okay, vi beholder det, vi har. Vi arbejder med det. Det er næsten, jeg har det, mand. Jeg tog sådan en kandidattest for at finde ud af, hvad skal jeg stemme på? Og så var svaret alternativet. Og så har man slet... Ej, okay, hvad er det rigtige svar? Kom lige med det. Ej, kom lige med det. Kom lige, jeg skal lige... Det er meget sjovt, men jeg skal lige bruge det rigtige svar. Jeg sidder og kigger på det lang tid og siger, jeg kan simpelthen ikke være den eneste, der bare håber på, at Margrethe Vestager kommer tilbage. Ja, men ikke på grund af politikken, bare fordi vi skal bruge en, der bare lige rydder op i butikken i 4 år. Som en skoleinspektør, der sparker døren ind til en 7. klasse. Og bare lige siger, hvad fanden er det, I har lavet, mand? Lykke, var du ikke gået ud, eller hvad sker der, mand? Hold nu kæft med det der jydepissinger. Du bor på Christianshavn, det ved vi alle sammen, mand. Hvorfor lugter her døde mink? Hvad fanden er det, der foregår, mand? Nu siger jeg noget, hvis Margrethe Vestager kom tilbage. Hun skulle ikke engang få valgkamp. Hun skulle bare møde op i én fucking partilederdebat. Uannonceret. Hun kunne bare komme ind fra siden. Så bare spark døren ind og sige, okay, jeg har den her. Så kig ind i kameraet og sige, hvad vil I ellers stemme på? Ham den lille type, der har bygget fadel, eller hvad? Skal det være det? Eller ham der knækken i et jakkesæt, der har fået et parti i forældrekøb. Er det det, der er planen, eller hvad? Så har vi minkenes Mussolini. Og ham der, han er skaldet. Hvad fanden regner I med, mand? Jeg kan godt lide at følge med. Det kan jeg godt. Også fordi, jeg kan godt lide den der tone, politikere de har over for hinanden. Ikke? Det der med, at de har en meget høflig tone. Og så kommer der en sviner lige bagefter. Det synes jeg er sjovt, det med herre Ellemann Jensen og fru statsminister. Det kunne hun godt indføre derhjemme også, når man lige havde skænderi med sin kæreste eller kone. Så bare lige kigge i en dyb døren og sige, der vil jeg lige minde fru Klintorius om, at hun lyder lidt som en kontlæner. Det vil jeg gerne sige.